Godmorgen, Rødhavn! Og velkommen til 2. bataljons idrætsdag. Målet med idrætsdagen, det er at gennemføre forskellige idrætsaktiviteter. Og de discipliner, vi skal dyste i dag, det er fodboldturnering, det er GD-hjulskifte, det er GD-træk, det er håndgranatkast, det er feltforhindringsbanen, både enkeltmand og gruppe, det er løb, 100 meter, 400 meter og 2200 meter. Det er vøbel, adskillelse og samling. Det er stærkmandsdyst. Det er tovtrækning. Det er romaskine. Det er skovmandsdyst. Og så er der en befalingsmandsdyst. Og til sidst der er der en fanestafet. Og så vil jeg bare sige knæk og bræk. Og jeg ved, at vi ud over vandrepokalen også dyster om en hel række virkelig fine præmier, som der er skaffet nede fra byen, lidt fra regimentet og fra andre steder. Så det er værd at gøre sig umage. Det kan du godt gøre hurtigere. Stille og roligt.
kontakt. Til 6. kompagni, som fik skabt 50 point sammen, og 7. kompagni kom i mål med 71 point. Og er eget pokal i det næste halve år indtil den næste idrætsdag. Og der bliver mere kamp om pokalen næste gang, for der vil 5. kompagni og vores nye HRU-kompagni også dyste med de kommende værnepligtige. Stort tillykke. Flot gået.